Hvad for et, ved du, hvad for et parti du kommer til at stemme efter? Nej. Er du sikker? Ja. Ja, okay. Hvad er du stillet? Eller hvad er det? Det er med. Fuck. Tak. Ja, lige med. Fuck, jeg jo godt gå ind og få en mango logo. Hej. Må jeg lige stille et par spørgsmål? 100. Hvad synes du om Mette Frederiksen? Hun er lækker. Ja, ikke? Hvad med, at hun dræbte de der 11 millioner mink? Eller 20 millioner, ja. Det skulle til. Det skulle det jo. De var jo skadelige for kommunen. Ja. Jamen, tusind tak, og jeg er så ikke stolt af, at I ikke har nogen mangologer tilbage. Hej, jeg lige. Hej. Hvad synes du om Mette Frederiksen? Hun skal ud. Ja, ikke? Ja. Hvad med Alex Vandopslag, eller hvad fuck han hedder? Hele vejen. Hele vejen, det er godt, det er godt. Det smager ikke så godt. Jeg vil bare lige høre, hvad din demokratiske mening er om Mette Frederiksen. Altså, jeg synes bare, hun er fucking dårlig, og så alle de der mink, der hun har dræbt, altså. Jamen, havde minkene gjort noget for at tjene at dø? Ja, det synes jeg også, hun har. Nej, ikke Mette Frederiksen. Minkene, havde de fortjent at dø? Ja, minkene? Nej, altså jo, dem der havde det der corona der, men ikke alle de andre. Nej, vel? Altså, og hvad synes du, hun burde sige undskyld til alle grønlændernes? Alle grønlænderne, der bare røget ud på gaden eller sned, eller hvad man siger? Ja, 100. Det er godt. Hej, Vilas. Hvad er din demokratiske mening om Mette Frederiksen? Selvfølgelig, man kan få noget godt kød af de mink, men det hvad med pelsen? Ja, den er fin nok. Abemad. Nej! Giver det her der nogen minder, Allan? Yeah! Hvad så, Allan? Så... Hvordan skal den ellers for tiden? Det går fint nok. Har du dræbt nogen mink? Mink? Ja. Nej, ikke helt endnu. Ikke helt endnu. Hvorfor kommer du ikke bare i gang? Jeg har ikke... Han er ikke klar. Er du ikke klar? Til hvad? Til at dræbe mink? Jo, 100. Jeg er klar. Okay, så skal vi dræbe nogle mink. Ej, hallo, vi er enige om, det er lidt synd for minkene. Nej. Det var et trickspørgsmål. Det er godt, det der. Hvad er jeres demokratiske mening om, Mette Frederiksen? Hun skal væk. Hvorfor? Fordi hun er dræbt. Hvorfor hun klam? Hvorfor hun dræbt minkene? Ved du derfor? Det er fordi, at der var corona. Så hun dræbte bare minkene, fordi der var corona? Ja. Nej, hun er faktisk meget sød med det. Mor. Din mor? Har du set hendes leaked nudes? Ja. Ja, mig. De er rimelig gode. På Twitter. Hvorfor fanden har du en mikrofon? Jeg stemmer DF. Ja! Okay. Alex Vandopslag, ja? Ja. Hvad med ham der vil legalize hash, ham der kineseren? Ingen Støjberg. Han må godt gå. Ingen Støjberg. Hvad med... Nej, gå væk. Hvad med, hvad nu han hedder? Ham der Duden. Duden? Ja. Han er vild, han, ikke? Det er godt. Og så Norm. Spurgt. Hej Mads. Hej Liam. Hvad er din demokratiske mening om Mette Frederiksen her for tiden? Fuck. Ja, ikke? Jo, fuck. Hvad med alle de mink, hun har gasset? Synes du lige fortjent det? Nej. Hvorfor ikke? Fordi de har gjort hende noget, mand. Nej, hun er bare en klam kælling. Fuck af, hun. Ja. Hvad så cool? Så. Hej. Jeg er også her. Hvad er din demokratiske mening om Mette Frederiksen? Altså, personligt så synes jeg, Inger Støjberg er meget bedre. Ja. Ja. Alle de der indvandrere, de skal ud af landet. Ja. Rigtigt. Ja. Kan vi lige få en hej Hitler? Ja, det er vigtigt. Hey. You thought I was feeling you? I ate a for lunch. Hej. Hej. Hvordan går det her med tiden? Det går meget fint. Hvad er din demokratiske mening om Mette Frederiksen? Det ved jeg ikke helt. På den ene side vil jeg gerne have hende ud, men på den anden side skal hun også blive, fordi de to andre også er nogle fjolser. Altså, Alex Vandopslag? Nogle gange kan han. Han kan da godt. Ja. Yeah. Han er personligt min far. Er han din far? Ej, hvor er du heldig. Ja. Skal du lige se nogle tricks her? No! 4-0! Det er godt. Er klar? Prank. Færdig?
Hej. Lo. Bare så! Det er godt. Malte! Må jeg lige stille nogle politiske spørgsmål? Er det her? Hvad synes du om Mette Frederiksen? Jamen, det udtaler mig ikke yderligere om. Hvad med alle de mink, hun har dræbt? Har du noget at gøre med det? Nej, det har jeg ikke noget at gøre med. Altså, jeg kiggede på et billede med alle de der døde mink, ikke? Så så der i baggrunden. Nej, gå væk. Så der i baggrunden. Jamen, jeg bor jo også ude på landet, så det er ikke... Du bor også ude på landet. Ja, 100. Så det var ikke dig, der voldtog Mette Frederiksen? Nej, jeg tror, jeg er Jalli. Lad nu være, Jalli. Du skal ikke spise. Hvad er din mening om Mette Frederiksen? Hun er meget sød. Synes du? Ja. Hvad synes du om hvad synes du om alle de mink, hun har dræbt? Ja, de er fortjent det. Ja, ikke? Jo, det er nogle røvhuller. Ja, det er dem, der kommer med alt det der lortevirus. Ja, de skal dø. Hvad med hendes makrelmad? Har du set dem? Ser det ikke lækre ud? Det ved jeg ikke noget om. Kan du personligt godt lide makrelmad? Ja, absolut. Det er rigtig godt.